Nå Hans, du bliver fandme nødt til at skrue lidt ned på din radio der. Hvad er du i gang med? Jeg skal lige lave en svejseprøve, så jeg kan fuldsvejse den der. Og din fine udfoldning med ventil. Jeg vil egentlig godt nok at lige få den fra den anden side. Den er ikke varm, vel? Nej. Det ser jo godt ud. Okay. Så har vi jo den fine næse her. Svendeprøve 2015. Bestående af en ramme og en lille flade. Så har vi så selve spjælindholdet, som skal bygges ind under her og sidde. Her. Så, lukket. En lille klapspjæl. Er det klapspjæl? Ja, det er klart. Ja. Det bliver lidt spændende at se, hvad sådan en kærl den kan give. En pæn svejsning. Eller knappes færdig.